raknummer. Hvis vi nu går en lille tur her, så kan vi sådan lige finde ud af, hvilken raknummer, der er blevet givet til de forskellige rak. Vi har her, der har vi tre rak, og deres raknummer, de står heroppe øverst. HF rak 1. Det står også hernede. HF rak 1. HF rak 2. Og her, der står det så ikke, men det står heroppe med en helt anden label, så det vil sige, HF rak 6 er et rak, som er blevet sat ind ekstra. Det er nok ikke noget, man regnede med i starten, fordi der har stået en anden sender her på et tidspunkt. Man kan også se det på bordet her. Det er skilt her. Så det er sådan en modificering. Der har været en Siemens sender. Så har vi så herovre de aktive, dem der virker. HF rak 3 står der, men hernede der står der sandelig rak 1 HF 3. Så det her er rak 3. Dette er rak 4. Og dette er rak 5. Og det skal vi så lige bruge til, at vi har nogle antenner herover, fordi modtageren kører med sin egen antenne. Der har vi panelet for modtagerne, og der kan man se 1, 2, 3, 4 og 5 og 6. Og dem vi ikke skulle bruge, det var 1 og 2 og 6. 1 og 2 og 6, dem har jeg sat sådan en her rundt om og sat nogle steder, hvor der ikke rigtig er nogen antenner. Og 1, 2 og 6, det er selvfølgelig de der tre rak herovre. De kommer ikke til at køre. De kommer måske til at køre med, at vi kan sætte lys i dem og sådan noget. Måske bruge dem til ekstra modtagning, men selve senderdelen kommer ikke til at køre. Så har vi så 2. Skal vi lige se en gang. 1 og 2 og 6, det er dem, der ikke bliver brugt. 1 og 2 og 6 er dem, der ikke bliver brugt. 3, 4 og 5, det er dem, vi bruger. 4, den kører herover til Piskbro Styrborg. Og ja, det var 3'eren. 4'eren her, den kører over til 9 meter Piskbro. Og 5'eren kører via 14 AV-kuren, for det er 14 AV-kuren. Hvis man tager det her stik ud, så vil den ikke modtage. Og jeg kan lige demonstrere det, fordi vi kan lige tage og skrue op her. Det er vores Wetterdienst. Og det er jo så i, skal vi lige se gang. Det er setup 3. Der står faktisk også modtager 3. Modtager 3. Går vi herover og siger HF3, det var den her, HF3, og følger den. Den kører herover til, hvad står der, Piskbro. Det vil sige, hvis jeg tager den ud, så kan I høre det. Ja, der var bonus. Og så kan man for eksempel tage pisken op på fordækket i forstævnen. Det er den her sådan pisk her. Der står forstævnen her, det er den der ude på fordækket. Den sætter man sig ind i. Sådan. Og den er for rigtig god, den pisk ude på fordækket. Så det var lidt omkring antenneomskiftning. Vi har nogle aktive antenner også til modtagende, altså nogle med forstærker. Og der hænger der to forstærker her i hvert fald. Om de virker, ved jeg faktisk ikke. Der er godt nok lys i dem, men det er ikke sikkert, at de er særlig gode mere.